På selve dagen, hvor jeg skulle løbe de her 130 kilometer, så bevæger vi os ned til stranden fra parkeringspladsen ved Blåvand Fyr. Og sandet er blødt på stien ned til stranden, men når vi så endelig kommer ned til stranden, så er det faktisk rigtig dejlig flad og hård overflade. Der er nogle muslingeskaller, som jeg egentlig tænker, om det bliver godt at løbe på, men jeg går lidt rundt på det, og det føles faktisk meget rart at gå på. Så sætter jeg i gang og begynder at løbe i stille og roligt tempo. Jeg tjekker tiden en gang imellem og ser, jeg prøver at ramme 7 minutter per kilometer. Sådan nogenlunde ikke for hurtigt, ikke for langsomt, bare i det tempo, hvor jeg føler, at jeg har styr på det. Og så kommer det første stop, hvor jeg får noget vand og får noget banan og dadelsmoothie. Og det glider rigtig nemt ned, men det ryger også rigtig hurtigt ned. Og jeg tænker, at det måske ikke så godt. Men efter første stop, efter jeg havde fået den her smoothie, jeg tror det var en halv flaske eller sådan noget, det vil sige der er 700 ml, altså 350 ml smoothie. Så efter en kilometer eller sådan noget, så får jeg den ondeste kvalme. Men så bliver jeg nødt til at gå i 5 minutter. Jeg går faktisk, og jeg løber. Jeg går og tvinger mig selv til at løbe, mens jeg har kvalme, fordi jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det her det er noget, der fortsætter, og jeg vil helst ikke spille alt for lang tid. Men efterhånden, som det går, så finder jeg ud af, at jeg bliver altså nødt til at gå, så jeg gik sådan i 5-6 minutter. Og så forsvinder kvalmen helt, og så kan jeg løbe videre uden problemer. Jeg vil gerne rapportere, at det er smart at løbe ved Vestervig. Der er hældning ud til den ene side og til den anden side, så man kan faktisk få hældning fra begge sider. Man kan også finde ret mange bredere. Til næste igen? Nej. Jeg kan bare tage det stille og roligt, når du spiser noget. Hendes ret. Nok næste det gør. Jeg venter bare på jer der, hvis jeg kommer før jer. Ja. Så er der 25 km. Still smiling. Men når man spiser og løber samtidig på sådan en strand her, så er det altså, jeg ved ikke. Du drikker også meget samtidig. Jeg drikker også meget samtidig, så jeg ved, hvordan gravide kvinder har det, når de får kvalme. Og jeg ved også, du kan huske, hvordan det er at have tømmermænd, når man drikker alkohol. Det er sådan lidt. Det er meget træls. Men så bliver man nødt til at gå i en periode, og så halshugget af sjællænder for at sige træls. Ja, jeg bliver halshugget af sjællænder. Så må vi lige klippe det til der, hvor jeg siger træls ud. Selv igen. Jeg er sådan en dum jøde. Ikke? Har du lyst til at løbe 2,5 eller 6,5? Har du lyst til noget andet? Måske noget brød. Bananbrød. Det er så meget. Men så går jeg også 1 kilometer, mens jeg spiser en dadel, så tager jeg lidt vand til. Og sådan noget. Det er vand.
omkring de 35 kilometer, der, jeg tror det måske var 36, men omkring de 35, der kan jeg, når man løber, så sætter sanden sig fast under på fodsålen, og så giver det her sand slip, og nogle gange så begyndte jeg faktisk at blive lidt i tvivl om det er sand, der falder af, eller om det måske er min hud, der falder af. Og det gjorde mig sådan set lidt bekymret, fordi jeg kunne godt mærke, at der var lidt smerte, så jeg kiggede på mine fodsåler en gang imellem, men det viste så, at jeg valgte ved 35 km at tage nogle barfodsko på med 2 mm sol. Og når jeg kommer ned på stranden efter Hvide Sande, altså også hen mod Hvide Sande, hvor jeg skal over klitterne for at komme ind, der kan jeg mærke, okay, det her, det er en lang tur, og jeg kan mærke, man bliver sådan lidt overvældet af følelser, og så når man begynder at tænke på familie og sådan noget. Der er jeg tæt på at begynde at græde, men så jeg plejer ikke at være sådan en følelse, så det var sådan en meget sådan speciel oplevelse for mig, at lige pludselig, okay, så nu er jeg bare en lille tudeprins. Men så kommer jeg derned, og jeg får samlet mig selv sammen, og tænker, okay, nu videre. Men jeg får bare, det kommer ned til de her vindmøller, og der er simpelthen forfærdelig strand. Det er blødt sand, der er sådan nogle stenrevler, eller hvad man kalder dem, hvor der ligger sten ind på stranden. Det er simpelthen crazy at løbe i. Så det vil sige, man løber lidt, man går lidt, man løber lidt, man går lidt, og det er simpelthen, ja. Så ved stoppet efter jeg har forladt Hvide Sande, så beder jeg faktisk om en rygsæk med noget vand og noget juice for at sige, okay, nu går jeg den næste distance, hvor jeg prøver at indtage noget mere væske og noget mere vand, fordi jeg virkelig føler, at jeg er udmattet og egentlig ikke kan løbe så meget mere. Og der er alle mulige tanker flyver rundt i hovedet. Okay, hvad gør vi så? Skal vi fortsætte? Skal jeg holde pause? Hvad skal jeg gøre? Men til sidst så kommer jeg frem til den konklusion, at jeg forsøger at vente i bilen i 2 timer, hvor jeg prøver lige at slappe af og få noget væske og få noget mad. Og så sige, jamen så går jeg. Efter den pause, så går jeg simpelthen på vejen, hvor det er nemmere at sådan komme i kontakt med og finde mig igen, og vi kan som planlægge forplejningspunkterne meget nemmere. Jeg bliver gået i møde af Kasper, som jeg bliver faktisk rigtig glad for at se ham der, at når han kommer. For jeg tror egentlig, at forplejningspunktet er tæt på, men vi er glade for at se hinanden, fordi at han vidste ikke, om jeg var faldet om, eller hvad der var sket, fordi der gik lang tid mellem, at jeg havde sidst har set dem. Så og jeg er bare glad, fordi der egentlig, jeg snart skal ind og slappe af i bilen og få noget mad og få noget at drikke. Så går vi en halv kilometer eller sådan noget, så kommer vi op til bilen, og jeg kommer ind i bilen og får mit benene op, så jeg kan lige prøve at få restitueret en smule. Jeg tænker lige til at sige, hvis det var din tilstand, og det var mig, der blev så langt, så er stoppet nu. Jamen, jeg er også væk. Hvis det var så langt igen. Jamen, det handler jo ikke om at nå 130. Det har jeg givet op, jo. Men det var kommet så langt som muligt. Ja. Jeg skal bare lige hvile, og så skal jeg bare lige have noget vand, og så må vi se, hvordan det går der. Ja. Men det jeg gør lige om lidt, det er, at jeg tager Kasper, du tager mine sandaler, tager du dem med ind på toilettet, så går jeg derud, og så vasker jeg mine fødder. Tager dem på, så går jeg herind igen. Fryser du? Nej. Jeg har det faktisk ret varmt, men kroppen den ryster bare, jeg ved sgu ikke, hvad den prøver på. Om den prøver på blodet rundt, og så få affaldsstofferne væk, eller musklerne
pænt overanstrengt. Men Ja, tak. efter 2 timer i bilen, så går det, så bliver jeg nødt til at aflyse. Men til betragtning også, når jeg kigger tilbage nu, så var det en rigtig beslutning, og det var en rigtig god tur, så selvom det kun blev til 68 km, så synes jeg, det var en fantastisk oplevelse, og ja,